Du lytter til podcasten Kuren mod stress. En podcast for dig, der ønsker at holde stressen langt på afstand, og i stedet lade glæden og meningen fylde i dit liv. Mit navn er Lisbeth Fruensgaard. Jeg er forfatter og coach med speciale i stresshåndtering, og har siden 2006 guidet hundredvis af mennesker og arbejdspladser ud af stress. Jeg glæder mig til også at dele min viden med dig og inspirere dig til at leve et stressfrit liv. Hjertelig velkommen indenfor. Robusthed har de senere år været et populært begreb. Og robusthed er på mange måder godt, blandt andet fordi det får os til at stå stærkere over for stress. Men hvad ligger der egentlig i begrebet robusthed? Får du stress, fordi du ikke er robust? Og kan robusthed trænes? Og kan begrebet misbruges? Dit med at blive klogere i denne episode er kun mod stress. Velkommen til denne episode af Korn med Stress-podcasten, hvor jeg vil tale om et ord, der tit bliver brugt i sammenhæng med stress. Nemlig ordet robusthed. Så hvordan er sammenhængen over til stress, og får du stress, fordi du mangler robusthed? Det er spørgsmålet for i dag. Måske er du selv stødt ind i det her ord robusthed. Det er i hvert fald noget, jeg har set anvendt temmelig meget gennem de senere år, især i forhold til jobannoncer, når arbejdspladserne søger efter nye medarbejdere, så står det ofte det her, at vi vil gerne have robuste medarbejdere eller vi lægger vægt på, at du er robust. Men også i andre sammenhænge ser vi det brugt i for eksempel i sammenhæng med unge mennesker, der skal være mere robuste. Og det kan som sagt også være i sammenhæng med stress, hvor det bliver gjort til årsag for stress, altså den her manglende robusthed bliver gjort til årsag for stressen. Så lad mig starte med at slå fast, at der jo er forskel på at være i en stressende situation og så have stress. Et er, at vi bliver udsat for noget, som stresser os i øjeblikket den her her nu og stress, som jeg også har talt om tidligere, som vi faktisk er designet til at være i. Så som mennesker er vi designet til at være kortvejet i situationer, som er stressfremkaldende, som er presset, som kræver noget ekstraordinært af os, og som kræver, at vi går i en alarmtilstand, hvor kroppen kun har fokus på overlevelse. Og i den her alarmtilstand, jamen, der bliver altså produceret en masse stresshormoner, der giver os nogle ekstra kræfter, nogle ekstra ressourcer til at håndtere det, vi står i. Det, vi alle sammen designet til at være i kortvejt. Og med kortvejt mener jeg egentlig ganske få minutter eller timer, og hvis vi virkelig strækker den, kunne man også sige, jamen en uge, to uger, måske maks tre uger på en arbejdsplads, hvor der virkelig er pres på, eller det kunne være andre ting i dit liv, der gør dig virkelig pres på. Jamen det er en, en kortvejs situation. Efter det, alt efter det, er ikke kortvejs, så begynder vi jo at snakke om mere end en permanent tilstand. Og det er vi ikke som sådan designet til. Men her kan vi godt argumentere for, at robustheden spiller ind på den måde, at jo mere robuste vi er, jamen, jo bedre evner vi måske at være i den her længerevarende stressfremkaldende situation. Det er jo så ikke lige med, at fordi vi er robuste, så kan vi aldrig få stress. Sådan er sammenhængen ikke. Selv den mest robuste, robuste person, det mest robuste menneske, kan også blive ramt af stress, hvis forholdene er tilstrækkeligt meget ude af balance. Så selve ordet robusthed refererer altså til vores evne til at håndtere de her sådan ekstraordinært krævende situationer. Og jeg tænker, det er noget, vi alle sammen kan lære. Det er, måske kan man argumentere for, at nogen har mere anlæg for den andre, eller bruger det mere naturligt end andre. Men ellers er det noget, vi skal lære, og som vi alle sammen har et ansvar for at tage del i. Fordi jeg ser det er til øh, de misbrugt på den måde, at man som arbejdsplads bruger det her ord som nærmest sådan en, en fribillet til at øh, skabe nogle arbejdsforhold, der gør, at man får et arbejdsliv, der i den grad ligger ude i overhalingsbordet. Så man bruger altså det her um, robusthed som sådan en slags godkendelse for, at så kan vi godt køre med sådan lidt ekstra pres på, så kan vi godt skrue max op for styrken, for vi har jo robuste medarbejdere, de kan holde til det. Det kan det måske også et stykke tid, men det er i min verden en stor misforståelse af brugen af det her begreb, og også um, hvad kan man sige, anvendelse af begrebet fordi arbejdspladsen har i lige så høj grad et ansvar for at skabe nogle rammer, der, hvad skal man sige, fremhelsker den her robusthed i medarbejderne. Fordi det, at der er nogle gode forhold, nogle gode, balancerede forhold på arbejdspladsen, jamen det er faktisk med til at gøre os robuste. Det er en brik i vores robusthed. Det er en brik i vores evne til at håndtere svære situationer. Så man kan sige det sådan, at hvis der generelt er gode forhold på en arbejdsplads, og man har taget hånd om de forskellige faktorer, der kan være med til at fremkalde stress, det vil sige, at man har godt fat i trivslen og det gode arbejdsliv, det gode arbejdstempo, jamen så vil man have større sandsynlighed for at stå bedre fast i en periode, hvor der lige pludselig kommer ekstra pres på fordi man har sørget for at tage godt vare for sine medarbejdere, så de står stærkt. Hvis man derimod ikke har taget hånd om trivsløn, taget hånd om de gode arbejdsforhold, men egentlig svigter lidt på det område, så står man ikke særlig stærkt, når det kommer øh, til en, en, en presset periode, en periode, der kræver ekstra meget af medarbejderne. Så Selvfølgelig har øh, hver enkelt individ også et ansvar for at tage hånd om den her robusthed, men det ligger altså også et ansvar på arbejdspladsen. Jeg tænker, at det er en super vigtig pointe at få frem, at, at det her med, med robusthed ikke bare sådan kan, kan gøres til en, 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 en fribillet for hvad som helst, og at det er noget, som øh, udelukkende påviler det enkelte individ. Øh, som jeg ser det, er det noget, som sagt, der er et fælles ansvar for både arbejdspladsen og medarbejderen, og selvfølgelig også, hvis vi kigger i privatlivet, de relationer, du har der, at vi tager det her fælles ansvar for at gøre hinanden robuste. Så det, der altså er med til at gøre os robuste og dermed mere modstandsdygtige over for stress, og jeg siger med vilje modstandsdygtige, fordi det er altså ikke sådan en 100% garanti, som sagt, for at få stress. Det kan godt ske alligevel, hvis forholdene er tilstrækkeligt meget ude af balance. Men det, der er med til at skabe den her robusthed, jamen det er hvad det, det er blandt andet kvaliteten af de relationer, vi indgår i, og det gælder jo både privat og arbejdsmæssigt. Hvis kvaliteten er god, er, at vi har nogle gode relationer, nogle gode nærende relationer på arbejdspladsen, hvor vi får. Hvor, hvor der både bliver givet og taget i et passende forhold, og vi får god feedback, og vi får, øhm, føler, føler os godt til pass, Og på privatfronten det samme, der bliver også givet og taget, og, og der er gode, nærende og kærlige, varme relationer. Jamen så er det bestemt med til at fremme vores busthed, vores modstandsdygtighed over for stress. Hvis det modsatte er tilfældet, at relationerne ikke fungerer, så igen, så bliver vi altså øh, særlig udsatte, og så er det svært at arbejde med den her robusthed. Situationen er også en vigtig faktor i forhold til robusthed, altså hvad er det for nogle situationer, vi indgår i, og det er lidt det samme med, altså med relationerne, at de her situationer skal helt overvejende være nærende for os, altså noget, som giver os energi, i stedet for noget, der dræner energi. Så hvis vi sådan kigger på, på, på livet i en helhed øh, og hele vejen rundt, jamen så skal der altså være en overvægt af situationer, som giver os energi. Hvis det modsatte er tilfældet, jamen så øhm, kan man sige, at vi spiser af vores egen energi og dræner dermed også vores robusthed. Når det så er sagt, så er der nogle øh, specifikke ting, som øh, vi kan arbejde med, og som vi kan træne for at øge vores robusthed. Fordi en af de ting, der er vigtige i forhold til robusthed, det er vores følelse af at have kontrol. Og øh, nu kan vi jo ikke være i kontrol over alting, men vi kan godt øh, træne os selv i at fokusere på det, vi rent faktisk har kontrol over. Så helt overordnet kan man sige, der findes øhm, ja, to typer af hændelser og begivenheder og udfordringer i dit liv. Der er dem, du kan kontrollere, dem du har indflydelse på, og så er der altså dem, som du ikke har kontrol over. Det kunne jo for eksempel være vejret og bilkøer og lovændringer forandringer på arbejdspladsen. De pludselig er der fusioner eller omstruktureringer, eller der skal være fyringer. Den slags ting. Sygdom går også ind i den kategori, som vi ikke har kontrol over. Og når vi bliver udsat for de ting, så, ja, så vil de påvirke os. Men vores evne til at slippe det, vi ikke kan kontrollere, og rette fokus mod det, vi kan kontrollere i stedet for, har faktisk noget at sige for, hvor robuste vi er. Fordi jo mere vi har fokus på alt det, vi ikke har kontrol over, de beslutninger, der er taget, som vi ikke kan lave om, det kan også være noget så simpelt som et IT-system, som ja, det er jo i virkeligheden ikke særlig simpelt, det, og det virker sjældent, når det lige er indført. Men det kan give anledning til utrolig mange frustrationer, også i lang tid efter, at det er indført, og i lang tid efter beslutningen er taget af dig. Ingen udsigt til, at beslutningen den bliver ændret. Og alligevel så sker der ofte det, at folk samles i små grupper, små brøkkegrupper, der bruger lang tid på at tale om, hvor for dårligt det her nye system er, eller hvor dårligt den nye chef er, og hvor meget bedre det gamle var. Men ligegyldigt, hvor længe de snakker om det, om det er et år frem i tiden, to år frem i tiden, frem i tiden jamen så er der altså øh, ingen udsigt til forandring. Det vil sige, at al den energi, der bliver brugt her, er spildt. Så det svarer lidt til, hvis din mentale energi var en kande vand, at du står og hælder det direkte ud i afløbet. Og det gælder egentlig for alle de ting, du bruger mental energi på, som du i virkeligheden ikke kan ændre. Så her gælder det altså om at acceptere situationen så godt som muligt, også selvom man ikke er enig i den og i stedet ret fokus ind på, okay, hvilke muligheder har jeg så med det her nye IT-system? Har jeg mulighed for at sætte mig ned og lære det bedre at kende, sådan at jeg bliver mere fortrolig med det, så det kommer til at virke bedre for mig? Hvilke muligheder har jeg med den nye chef? Kunne jeg gøre sådan og sådan, for at vi får en bedre relation? Og så videre. Og det gælder altså for alle områder i dit liv. Selvfølgelig er så noget som alvorlig sygdom og det, man måske mister, et meget nærstående menneske. Uh, ikke noget, vi bare sådan kan sige uh, pyt til, og så komme videre, det skal arbejdes med på en anden måde. Men accepten er stadigvæk uh, et rigtig, rigtig vigtigt trin for at komme videre også i den proces. Men her vil der naturligvis være en soveproces involveret, så det er lidt anden snak. Uh, det er primært refererer til her, at det, jeg kalder hverdagsirritationer, som for eksempel nye chefer og nye IT-systemer og IT-nedbrud og hvad man ellers kan møde i sin hverdag. Så det, der er vigtigt for en øget følelse af kontrol, er at bruge størstedelen af sin energi i indflydelseszonen. Det vil sige, at du konsekvent rækker retter, retter fokus, retter fokus mod det, du rent faktisk har indflydelse på. Det giver dig en øget følelse af kontrol i dit liv, og dermed også en øget robusthed. Så du kan altså selv være med til at påvirke den her robusthed i forhold til, hvor du lægger dit fokus, fordi det enten giver dig en følelse af at have lidt kontrol i dit liv, hvis du lægger dit fokus på alt det, som du ikke har kontrol over alligevel, eller en følelse af faktisk at have meget kontrol i dit liv, hvis det du giver opmærksomhed netop er det, som du kan gøre noget ved. En anden ting, der er med til at øge din robusthed, er dit engagement i tingene. Så når der sker noget nyt, når tingene forandrer sig, i stedet for at trække dig og yde modstand på det, der sker, så prøv igen at finde det her med accepten frem og engagere dig i det her nye, der sker. Kig efter. Hvad kunne der være af spændende ting i det? Find nysgerrigheden frem. Undersøg det. Find ud af, hvilke nye muligheder giver det her mig i livet. Det er sådan en helt anden tilgang end den her meget øh, tilbagetrukne modstandsposition, øh, som er ret drænende og som igen også hvad skal man sige, spiser af vores robusthed, fordi det er ikke særlig nær, det, det er ikke særlig nærende sted at stå, så det her med at arbejde bevidst med din kontrol, din følelse af at have kontrol ved tingene, og, og, det med at engagere dig i det, og være bevidst om at gå op rent tankemæssigt. Fordi det hele handler om, hvilke tanker du lægger ind i det, der sker. Jo især det her, du ikke kan gøre noget ved, men, men går din tanke så på at flytte fokus ind til dit mulighedsområde i stedet for, jamen så betyder det rigtig meget. Og når du er i dit mulighedsområde, så vær bevidst om at lade dine tanker føre dig op rent mentalt. Fordi der er en verden til forskel på de tanker, vi tænker. Vi kan, vi kan bringe os selv ned, øh, og vi kan bringe os selv op rent mentalt, alt efter hvilke tanker vi lægger ind i det, der sker. Så selv når du er i dit indflydelsesområde, så kan du godt øh, påvirke din robusthed negativt, fordi du ikke har støttende tanker, du har ikke ressourcegivende tanker. Så forsøg også at være opmærksom på, hvad det er, du siger til dig selv, hvad det er, du tænker ind i dig selv. For det er det, der skaber de følelser, du har, og dermed også jo følelsen af robusthed. Man kan sige, at det er jo nemt nok at, at bringe positive tanker og accept til det, som går vores vej. Det, som er, som vi gerne vil have, det skal være. Men når det lige pludselig ikke går vores vej, når tingene går os imod, når det lige pludselig er helt anderledes ud, når der kommer nogle forandringer, vi faktisk ikke havde regnet med, og som vi slet ikke er enige i, og som udgangspunkt måske slet ikke bryder os om, så er det svært at finde de her støttende tanker og accept frem og ligesom gå med i stedet for at gå imod. Men du gør dig selv en kæmpe tjeneste ved at gøre det, altså ved at gå med, fordi du så bruger din energi rigtigt og dermed altså får også den her øgede følelse af kontrol, og dermed også en øget følelse af robusthed, og dermed står langt stærkere i en situation, der altså som udgangspunkt kan være rigtig svær, og dermed kan have held til også at komme igennem den, uden faktisk at blive stressramt af den. Så her er vi altså tilbage ved, at vi kan have den samme faktisk stressfremkaldende situation, en meget forandringsfyldt situation, vil typisk være stressende for de fleste af os men vi kan komme forskelligt igennem dem, alt efter hvilket perspektiv vi lægger ind i det. Så den ene, der retter fokus mod modstanden og alt det dårlige i det, og holder fast i tingene, som det var, og hele tiden har fokus på alt det, som han eller hun ikke kan ændre, vil sandsynligvis blive ramt af stress under sådan en periode. Hvorimod sandsynligheden for ikke at blive ramt af stress i sådan en periode, øges betragteligt, hvis du går med, i stedet for retter dit fokus mod det, du kan kontrollere frem, det du ikke kan gøre noget ved, og hele tiden prøver at gå op tankemæssigt, det vil sige, være bevidst om at tænke positive, støttende, ressourcegivende tanker, så du skaber et stærkt fundament for dig selv at stå på. Jeg håber, at det gav dig lidt viden omkring det her med robusthed og sammenhængen over til stress, og også hvordan du kan arbejde med din robusthed, så du kan blive bedre til at stå stærkt i nogle af de situationer, som vi alle sammen udsættes for gennem livet. Og det behøver jo ikke kun være på arbejdspladsen, som sagt. Det kan jo også være i privatlivet, hvor der lige pludselig er nogle vinde, der blæser rigtig stærkt. Det kan være noget med parforhold, skilsmisse, igen noget med sygdom, igen det kan være noget med flytning. Det kan være andre svære ting, som lægger stort pres på dig. Men igen, jo mere du bruger de her teknikker, jo stærkere står du i situationen, og jo bedre kommer du igennem. Så jeg håber, det har været værdifuldt for dig at lytte med i dag. Jeg glæder mig til, at vi høres ved igen i næste uge. Tak for nu. til podcasten Kuren mod stress. Podcasten, der giver dig viden og inspiration til at leve et liv uden stress. Mit navn er Lisbeth Fruensgaard. Du kan læse meget mere om mit arbejde med stress og stresshåndtering på lisbethfruensgaard.dk. Tak fordi du lyttede med.